was 7 years old when I got my first pair. And I stepped outside and I was like, Mama. Selvportræt af mig selv. Jeg har lyst hår. Ja, det er lyst. Så plejer jeg også at sko på. Så plejer jeg også at tøj på. Men når jeg er derhjemme, så render jeg normalt rundt uden tøj på. Det er lidt upraktisk, når pakkeposten kommer, og man er alene hjemme. Min yndlingssang, det er den sang, der kører i baggrunden, og den hedder Wings. Min livret er Sparrows. Jeg spiller tennis, så går jeg til Aalborg Garden. Air flight book bag was so dope. And then my friend Carlos's brother got murdered for his fours. Whoa. See, he just wanted a jump shot. But they want to start a Jeg går i 7. B. Jeg er rigtig meget på min iPhone. Jeg kan godt lide frugt. Så nogle gange så går jeg på toilettet. Så er jeg alt for meget på Facebook. Så er jeg også tit i skole, ligesom jeg er lige nu. Det her, det er min lillebror. I wanted what he had. America. Og det her, det er Og det her, det er min storebror Simon. Og det her, det er min storebror Rasmus. We want what we can't have. Og det her, det er min storebror Markus. Got to flaunt it, got to show 'em, so exclusive. This, that new shit. $100 for a pair of shoes. I would never hoop. Og det her, det er min mor. I'm a cool kid, I'm an individual, yeah, but I'm part of a movement. My movement told me be a consumer, and I consumed it. Og det her, det er min far. So what that swoosh said, look at what that swoosh did. See it consume my thoughts. Are you stupid? Don't crease them, just leave them in that box. Strangled by these laces, laces. I can barely talk, that's my air bubble and I'm lost. If it pops, we are what we wear what we are. Og det her, det er min pappa. Tricked us all. Will I stand for change or stay in my box? These Nikes help me define me, but I'm trying to take